Det er i dag den 3. juni 1983. Man er i fuld gang med forberedelserne til den 7. sommertorvedag i Gørding. Det er igen i år Gørding Handels, Håndværker og Industriforening, der står for torvedagen. Og som vi ser, er der tilløb af byens handlende og andre, der har lovet at hjælpe dem. Ved jorden at blive, det tjener os bedst, synes Kilderik at have fundet ud af. Næh, han kravler op igen. Ja, så har vi den 4. juni om morgenen. Boderne er stillet op, og der er ved at være travlhed blandt de handlende. Hvordan skal man nu indrette sig? Man fyrer op i pejsen. Nogen skal have sat bøgegriner op, og så videre, og så videre. Der slæbes og slæbes til torvepladsen. Han sagde manden, der tabte bukserne. Og GHI er begyndt at servere den sædvanlige morgenkaffe med rundstykker. Ja, og for andet år har Borgerforeningen arrangeret børnetorvedag. Her kan der handles og byttes med alt muligt, lige fra gamle Anders Sandblade til blomsterbuketter, fodboldstøvler, brugt legetøj til 5 kroner, gamle mælkeflasker, puslespil, flag, blomsterbuketter og balloner. Nu må vi håbe, at de 550 rundstykker, som er blevet smurt, kan strække til alle de sultne, morgenfriske mennesker. Klokken er nu 9:15, og det strømmer til med folk.
Hej! Gunnar, du hører det jo ikke. Et slag for Gørdinghallen. Pengene går ubeskåret til Gørdinghallens udvidelsesfond. Man håber på at kunne bygge til næste forår. Igen i år er Maren Nielsen med på torvet. Hun bliver 86 her sidst på måneden, og hun spiller til fordel for Torvedal. Husholdningsforeningens Bo har man arbejdende stand, hvor man er beskæftiget med porcelænsmaling under ledelse af Ketty Thomsen, og ved staffeliet er Lærke Hans i gang med sine kunstneriske evner. Og hos Daugård er vi hensat til den gamle slikforretning, hvor der kan købes gamle bolsjer. Og herren selv troner i døren og klar til at tage imod kunderne. Hos Brugsen tilbyder man blomster og giver smagsprøver på medisterpølser. Og Axel Tækker er i fuld gang med at tilbyde smarte sommerbukser til damerne. Og Gunnar Brorsen er blevet lidt sulten undervejs igennem de mange boder. Her er der mulighed for at komme på god fod med støtteforeningen. Så er vi nået frem til Christen Nielsens Byggemarked, som har et alsidigt udvalg parat til kunderne til absolut torvepriser. Magasin. Nej, det kan der ikke passe, det er Henriksen. Nej, det er Bjerret. Ja, Bjerret handler for Henriksen til denne torvedag. Ja, så er Hans Lund i gang med at overtale Margit Thusen til et eller andet. Vi kan ikke rigtig se, hvad det er. Leo Jensen har vældig travlt med at sælge alt i tasker og stokke, hatte, møller og jeg ved ikke hvad.
Ved Risums Bageri kan man få de gode gamle isvafler, og de laves af Oda Risum i denne formiddag. Der kan også købes ost. Ja, Petersen fra Sparekassen forsøger sig i tombolaen. Gørdinghallens tombola, hvor man håber på den store gevinst. Gevinst? Hvor gange? Ikke mange, men noget enkelt. Hans Nissen sælger tekstiler fra eget lager, og der studeres og holdes op, vurderes og handles. De mennesker, vi ser stille op for række her, har indvilget i og modtaget en check på 1000 kroner, som de vil prøve at få til at yngle i tiden fra nu af og frem til 1. oktober. Jeg vil give dem en klapsalve. Så vil jeg gerne gentage for de her, at nu skal I endelig ikke prøve på, som der står. Det beløb, som de får ud af det, skal gå ubeskåret til Gørdinghallen. Nu skal de jo helst alle sammen leve indtil den 1. oktober, ellers så går det hele jo i vasken. Jeg vil derfor opfordre forsamlingen til at udbringe et trefoldigt længe leve for brudeparret. De længe leve! Og så er det langt. Og nu er der også for alvor kommet gang i børnetorveafdelingen. Og det er et bredt udvalg af varer, som her præsenteres. Det er alt lige fra kaktus til daggamle kyllinger og ænder. Pilekast. Og om bagved står fru Borkal og viser bærnet frem. Vinden i sydvest. Ung og gammel mødes. Årets folkefest. Ja, det var et uddrag af en af melodierne og teksterne til årets Gørden Revy, og det passer jo i grunden ganske godt på denne forsamling. Ja, så er der for alvor gang i slå et slag for Gørdinghallen. Det er rart at se, det er de unge mennesker, der bruger kræfterne til fordel for arbejdet omkring hallen. Og ved bordene over bagved er rundstykkerne og kaffen blevet afløst af øl og vand. Det hører også med til torvedagen.
disse indtryk slutter Gørding Sognearkiv sine optagelser ved årets torvedag i Gørding den 4. juni. Vi ses igen til næste år.